I dag er det så kommet frem, at den tidligere kulturminister Brian Mikkelsen simpelthen ikke har været sit ansvar voksen, da det handlede om at skulle styre TV2. TV2 har desværre udviklet sig fra en meget sund virksomhed til at have et kæmpe hul i kassen. Og Rigsrevisionens beretning, som er uhyre kritisk, som er kommet i dag, viser, at Brian Mikkelsen simpelthen ikke har været sit ansvar voksen. Han har ikke som kulturminister formået at lede TV2 i en sund retning. Samtidig så har man haft en ledelse i TV2, som har taget enorme projekter med enorme risici ind i TV2's favn. Det har skabt et kæmpe hul i kassen. Og alt det her er jo sket med henblik på, at TV2 skulle sælges. Man vil simpelthen pumpe TV2 op, og så håber man, at man kunne sælge det til en ordentlig pris. Det har vist sig fuldstændig, som Socialdemokraterne sagde, at være en katastrofal udvikling for TV2. Så nu skal vi have et ansvar placeret, og derfor kræver vi sammen med SF, det radikale venstre, at vi får en egentlig uvildig undersøgelse af hele forløbet med henblik på at få placeret et egentligt ansvar for det, der er sket med TV2.